Det er ikke tid til det pjat der. Kom nu. Sådan der, ja. Jeg ved ikke engang, det er skruen. Op i bussen. Så skal du ud og cykle. Kasper, du skal cykle og selv tage håndklæder i. Du skal cykle og selv tage nu. Cykle sig selv tage nu. Kasper, du skal cykle og selv tage nu.